50, det er fordi man kan købe bær. Se, dem der, de koster penge, så kan man købe alle mulige mænd herinde. Alle mulige mænd herinde. Champions. Alle mulige mænd er herinde. Og så skal jeg lige på skins. Nej, jeg skal bare søge på Master Yi. Her. Hvor længe skal jeg lige vente, Ole? Ikke noget. Jeg kom bare til noget. Sådan, nu er jeg inde på Master Yi. Ham har jeg fået en medalje med. Se, det her, det er så det nye skin, det her. Det her, det er så det nye skin, men det har jeg ikke råd til. Det skal jeg spare op til. Okay, hvor lang tid skal jeg vente, Ole? Jeg bare rolig, jeg kommer ind nu. Se, du skal bare blive der. Jeg skal også gå ind på det. Nej, det skal du ikke. Hvis du spiller der, hvor det er kun 3 mod 3 eller 5 mod 5. 5 mod 5 er bedst. Hvor mange penge får man? Det ved jeg ikke. Så også Ja, bare måske 3 mod 3. Ja, 5 mod 5, den er bedst. Der får man flest. Ja. Okay, så okay. Det bliver lidt svært. Nej, det gør jeg, fordi vi har 5 på vores hold, og de har 5 på deres hold. Og det er kun bots, så det er nemt. Er den stadig tændt? Prøv lige at gå over og se, om den stadig er tændt. Men det ser det er stadig tændt. Kom så. Så kommer du bare. Okay. Nu skal jeg ikke også vælge mand. Jo, vælge min mand. Det skal være god mand. Fordi du lige er blevet inviteret. Se, nu spiller vi sammen. Nu trykker du join. Join. Så nu skal vi spille sammen. Hvem skal jeg være? Join? Nej, du bestemmer skal jeg. Det er ikke nu. Vi skal først vælge, hvem vi skal kæmpe mod. Ham, der er den dårlige. Ham, der er den dårlige. Og så skal vi også kæmpe mod en anden, der er dårlig. Og jeg ved lige præcis hvem. Jeg vil være en god en. Ash, hun er dårlig, ja. Og så skal vi kan også kæmpe. Nej, de er faktisk prof. Vi kan godt vinde. Benjamin, de er mega dårlige. Det tror jeg i hvert fald. Jeg har aldrig spillet mod dem, så. Hvem skal vi så kæmpe mod, synes du? Hende der? Ja, kan jeg gøre det. Eller skal vi kæmpe mod? Hvem skal jeg? Okay, se hvem du vælger. Ikke vælge en god en, for det skal ham skal jeg være. Det skal så være en god en. Så mig god en. Så skal vi kæmpe mod hende. Dr. Mundo, ham skal vi i hvert fald ikke kæmpe mod. Han er mega god. Han skal være. Okay, så tror vi, at bare dem, vi skal være med. Og vi skal have Joker med os. Han kan blive mega stor. Og så skal vi også have... Hvor er han? Jeg skal være mega god i. Så skal vi også have... Hvor er Garen med os? Og så skal vi have den sidste med os. Okay, hvem han er. Det skal være Dr. Mundo. Så er vi klar til at kæmpe. Hvad med mig? Hvem skal jeg være? Det kommer du til at vælge nu. Prøv at kigge. Alle dem der kan du vælge. Alle dem der. Okay, hvem er god? Ham du skal prøve. Ham der hvem det er. hende der. Nej, jeg vil ikke være en pige. Jo, hun er altså god. Nej, jeg giver ikke være en pige. Jeg vil være en dreng. Det er Mumu. Er han god? Ja. Hvorfor vil du så ham på det andet hold? Fordi så kan du stå lige med ham. Fordi så er I lige gode. Hvem synes du, jeg skal være? Jeg vælger en. Hvem synes du, jeg skal være? Ham der skal jeg være. Ham ser god ud. Og så tog du login. Jeg trykker lige, hvem der er med. Du kan lige trykke login. Okay. Hvem synes du, jeg skal være? Skal jeg være Hugo igen? Prøv lige se, hvor mig Så lige se det her. Eller prøv lige se, hvor god han kan blive. Prøv at se, hvor god han Prøv at se, hvor god han kan være blive. Se, nu bliver han mere god. Og til sidst... Prøv så at se, jeg har den bedste af dem alle. Hallo, jeg skal så meget opgradere ham her. Hvordan gør man så med at opgradere mere?
Du skal have flere af de der RP. Er du klar nu? Nu skal vi kæmpe mod dem. Ja. Det bliver sjovt. Nice racerbil. Og du skal starte med at trykke Q. Der er en pil, hvor der står Q, så den trykker du først. Ej, de er allerede oppe på 100. What? Det er fordi, de er bots. Hvad er bots? Ole, jeg tror måske, jeg starter det for. Nej, okay. Det er fordi, du først kommer ind lige nu. Se, det er mig. Det er mig, der kommer der. Prøv at se. Det er mig, det er mig. Er jeg en god en? Ja. Prøv at se, hvem du er. Så han ser han ikke mega sej ud tæt på? Jo. Se, hvem jeg er. Jeg har den stærkeste af dem alle. Prøv lige at se ham. Ja. Er det ikke sygt? Han er en til. Men, og er jeg stærkere end ham der? Ja. Ja. Er jeg nummer 2 stærkest? Ja, for jeg er den stærkeste, fordi jeg har et skin til ham. Og hvad med mig? Er jeg nummer 2 stærkest? Ja. Ja. Og så kommer ham der, og så kommer ham der, og så kommer Garen. Garen, han synes, du han er sej. Han er lidt sej i håret. Ja. Men han er også lidt sej. Se, ham der, han er mega dårlig. Er den stadig tændt? Prøv lige at hurtigt gå over og se, om den stadig er tændt. Jeg håber, vi hende der. Jeg kan bare... Den er stadig tændt. Okay. Nice. Okay. Sådan, du kommer snart. Den kan være til en lang tid. Men så venter jeg lige